Hej alle sammen. Hey mami. Nu skal vi spise. At se. Ja, det er jeg. Der var så bare lige det, at jeg kom til at slette verdenen. Jeg kom til at slette verdenen. Ikke til dig, mor. Der er jeg kommet til, og så er man nødt til at lige starte med. Ja, starte lige med. Men for helvede, mand! Hvorfor lægger det så meget? Fucking... Det må jeg altså meget ondt. Jeg skal se, om jeg kan... Det er tilbage, men det kan jeg ikke. Det kan jeg bare ikke. Jeg kan simpelthen bare ikke. Det kan jeg bare ikke. Og det... 16. Det må jeg undskylde. Og det her det er 1,3,2. Oh my god, kom nu. Kan se. Mami. Nu sagde du, vi skulle spise. Hvor lang tid? Okay. Okay, nu løber jeg bare lidt. Så. Clay! Og det er altså meget irriterende, at kæmpe spil. Ja. Anyway. Så skal jeg også lave lektioner. Nå ja, anyway. Mor, næste gang der skal du huske en gul chipspose. Du skal huske en gul chipspose næste gang. Jeg gider ikke have de røde mere. For helvede, så husk det dog. Jeg gider ikke have de saltede. Jeg vil hellere have dem med ost, så jeg kan blive tyk. Oh my god, man. Fuck, det er lækkert. Ja. Oh, awesome. Oh my god. Oh. The fuck? No. Nice, man. Oh yeah, man. What the? Oh, undskyld. Hvad? Nej. Rydder lige ind her. Nej, det gør vi ikke. Er der kun? Nej, der er en. Oh my
motherfucker, det lagger. For helvede. Helvede også. Kom nu. Helvede også. Gå. Anyway. Hvad vil du? Nice. Hop som et lille barn. Oh my god, man. Oh my god, det gider ikke med det her fucking